Klokken 6 om morgenen her den 8. maj 2019, og min mission i dag det er å gå fra Nymnegab til Blåvand. Og jeg ville egentlig ha gået, jeg ville egentlig gå langs med stranden, men jeg var dernede for et par dage siden, og der var simpelthen så blødt dernede, så jeg tænkte, ej, det kommer jeg aldrig igen, så nu vil jeg egentlig gå på skovstierne og cykelstierne. Så jeg har sat 10 timer af til det, og så regner jeg med at tage nogle gode lange pauser ind imellem. Så ja. Jeg er her ved Hovstrupvej, og jeg er gået 6 km, og jeg er gået en time, så jeg går cirka 6 km i timen, så det er jo sådan relativt højt tempo, så om 4 km, der tror jeg holder den første pause. Så klokken er 7. Jeg er gået i 3 timer, jeg er gået 16 km. Og nu holder jeg lige en velfortjent pause, hvor jeg skal have noget at spise. Og ikke mindst noget varm kaffe. Jeg har investeret sådan en jetboil her, som står og koger vand. Så lige om lidt, så er der varm kaffe. Så jeg er lidt under halvvejs, så det går rigtig fint. Så er vi i Børsmose Kirke. Den er lige der. Og jeg går jo og hører lydbog, og så har jeg GPS'en til, og jeg har Endomondo til, så den tager ret meget strøm, min telefon, så den er faktisk helt løbet tør, men jeg har taget en powerbank med, så nu ligger den og oplader i min taske. Jeg tror lige, jeg tager en kop kaffe her og får en banan. Og klokken er 9:15, ja. Og jeg har cirka 14 km tilbage. Ser man sådan nogle dyr her? Det gør man derovre, går en hel flok køer. Men prøv lige at se derovre. Ej, det kan godt være, det er lidt svært at se. Der står en kæmpe flok krondyr. Jeg har talt i hvert fald mindst 30, der går derovre. Så vi er selvfølgelig også lige herude, hvor de nærmest får penge for at gå, men det er ret flot. Og Blåvand 11 km står der. Ende 12 km. Men jeg tager grusvej, når vi kommer herned for enden. Så der er en grusvej, der går sådan over. Tværs over. Så jeg ikke går på landevej. Så der er mindre end 11 km tilbage. Og klokken den er 11:30. Så det går jo rigtig godt. Så er det blevet frokost. Klokken er 11:45, og jeg har været 8-10 km tilbage. Men den her tur, det er også en test på, jeg skal bestige Kilimanjaro, teste udstyr og sådan noget. Hvad virker, hvad virker ikke. Noget af det, der virker rigtig godt, har jeg fundet ud af, det er den her jetboil. Den er jeg bare glad for. Der er den lige nu er den fyldt med kaffe, og det er simpelthen bare guld værd. Noget pulver og kaffe med. Og så har jeg, så der jeg spiser det her, sådan noget astronaut mad. Det er sådan en pastaret, og det smager meget godt. Det man skal huske, det er salt. Man skal huske at tage salt med. Og så vil jeg egentlig godt have haft en tallerken med, men ja, det går. Så nu holder jeg lige en god lang pause, og så går jeg sidste stykke. Så står jeg her ved indgangen til Kallemærsk Hede, som jeg sådan set havde planlagt at skulle gå ind over, fordi det ville lige spørge mig for en 3-4 km, men den der lille røde betyder, at der er lukket. Så nu tror jeg, at jeg går ud til krydset herude, og så til højre derude. Det giver mig lidt længere, ikke så meget kan jeg se på kort, men jeg havde altså regnet med, at jeg lige kunne smutte ind over der. Men sådan blev det ikke denne gang. Så går jeg ind i bygrænsen til Oksbøl. Så nu er jeg også en lille smule træt, må jeg indrømme. Så ja. Så er vi ved Oksby Kirke. Ligger lige der, det er kapellet. Ja, kirken ligger der. Ja, der ligger kirken. Jeg har gået 8 timer og 37 minutter. Jeg har gået 39 km. Jeg har gået
44.000 skridt. Det er næsten en maraton konkurrence. Nu er jeg lidt øm i fødderne, men ja, ingen væbler, ingenting ved godt mod, så yes, super tur. Det der med, at jeg gik en omvej, i hvert fald på en 5 km, tror jeg, fordi der var øvelse derude, det kan man sikkert høre, ja. Det er der stadigvæk, så ja, nu bliver jeg hentet, det er dejligt.